yourself. Hallo med jer. Nu er det på tide, jeg skulle tæve Tobias i et eller andet spil, han har fundet til os. Driver Head Sports. Det ser sjovt ud. Det gør det altså. Men hvad er det nu, man skal sige? Versus er det her? Mm. Og må man selv vælge bil, eller hvad? Tiltale. Der er to biler. Nej, der er to, faktisk tre biler. Jeg tager den der. Jeg er sheriffen. Shhh. Siger bare. Sheriff. Så vil jeg være ham her. God. Og lige om grønne, ikke? Okay, ja. Du, Triste. Tobias, han er rød, og jeg er blå. Hvad gælder det? Åh, det er ikke så godt. Den skal over dit mål, ikke? Nej. Skal den ikke. Kom nu, vend nu om, mand, for søren da. Den er fast i dit hjul. Sådan er. Det er mere snydt. Og nu kommer der flere. Så. Ja! Der er hånden ikke over. Nej, det er til også, hvis du går over. Ah! Nå. Så er det bare skidt. Det går godt for far lige nu. Der! Ui! Ja, tak. Ej, hvad? Hold nu kæft. Hold nu kæft. Jeg gider ikke se filmen. Åh, det var ellers en god sag for mig. Hvor er den henne? Det er fordi, du har pistolen. Det er sheriffen, der skyder. Hold kæft. Vil du gøre det god? Vi er lige i gang. Tobias, han mener, at jeg gør mig dårlig. Og jeg kan simpelthen ikke finde ud af det. Men han mener, at jeg gør mig dårlig. Det er rigtig tavligt, ikke? Når man prøver at gøre sig god, og der er en, der siger, ej, gør det nu god, gør det nu god, du er. Det er også unfair, at du har ham der, ikke? Han er, du kunne også bare valgt ham. Han er lige en tæt bedre end min. Og det fandt jeg ud af før, det er det, jeg skulle. Hold kæft, mand. Hvad er det for et spil? Nej, du er syg. Kom, I, hvor jeg til lorten her. Sådan nu! Kom nu! Du tager bare målet af. Hvor skulle du spille hen? Hvor blev målet af? Okay. Ej, hvor er det åndssvagt. Hvorfor? Der kommer der flere ud, tror jeg. Sådan. Ah, målet væk. Ah, der må være noget af det der. Hvordan tager man målet væk? Det sker da også. Oh. Ej, nej. Pisse også. Nå, skal vi spille med to, hvor vi har to hver? Nej, bare kører videre. Hvad skal man her? Skal det om at komme først? De ved jo, at man ikke kan se en anden skærm. Kom nu. Jeg tror, du er forkert. Jeg håber det. Kom nu, jeg skal vinde en. Ja! Du fylder. Jeg vandt endelig en. Søjde. Du har ikke vundet en. Nej, hvad? Det har jeg da. Nej, ikke en hel omgang. Nå, ja. Ej, jeg vandt en. Hvad så? Hvad vej skal den her nu? Den skal ned den der. Det er der, der har bolden lige nu. Ej, hvor er det skide her. Nå, det er fordi, de er blå. Så når den er rød, så skal den igennem. Oh. Nej, du er blå. Ja, jamen for dig. Kom nu. Kom op med den. Kom nu op med den. Nej. Nej. Ja. Yeah. Ej, hvor er det typisk, mand. Nå. Hvis man ikke er helt i spil, så er man helt kærlighed, ikke? Nå, okay, vi er startet. Tak til mig. Det var fordi, den er også meget nemmere end min, fordi du har turde til at starte med. Har det? Ja. Du ligger lige over på mig. Ja. Mm. Tak. Tager du mig med? Det er tænden, den vipper så nemt. Kom nu, driver hit, mand. Bare fuld smadret på. Sådan. Nu ser det godt ud. Så. Nej, så var det som om, den blev langsom igen. Der er også en slutning på banen. Der venter. To! Skal jeg tage målet væk igen? Nej, vi skal ikke. Nej, det kan jeg ikke. Så er det! 3! Ej, hvor går det godt for mig nu! Dårlig. Du skal lige sige tillykke, far. Mm-hmm. Godt gået, far. Vi kan lide det. Nej. Ui! Det her, hvor man kan hvornår er dit mål? Jeg tager målet væk. Nej, pis. Fedt da. Jeg flyver rundt her, mand. Kan vi lige komme ned en gang? Jeg skal ikke have bolden den vej. Jeg skal ikke have den vej. Ja. Yeah. Ah, kæft. Hvad gør man, når man skal over det?
Sådan. Det skal vi lige se. Ej, hvorfor skal vi se det? Det er godt. Var det godt røde? Nej, det var ikke noget rigtig dumt. Sådan en dum omgang var det. Ved. Så er det første tur. Nu vinder jeg fra. Tror du lige? Hvor er det den her? Den kan jeg godt lide, hvis jeg vinder. Selvfølgelig. Sådan. Og så er vi. Så er vi. Nej, ikke rød. Sådan. Nu. Uæ! Ronaldo. Nu er der to. Ja, det er fordi, du er blå. Jeg er orange. Sådan der. Jeg fik lige skubbet lidt, så det. Jeg holder stille og roligt her. Kan du lige tippe mig om i gang? Ja. Nej. Du har ødelagt lidt for meget. Vil du have en anden bil nu? Nej, det er fint. Kør mig. Okay. Sidste gang. Vil du have en anden bil? Nej, sidste gang. Jo. Nej, det kan vi ikke låse op, bare. Den er lidt, den er lidt dyr, den der. Sheriffen har vi været. Vi tager den der. Kør. Racerkøren. Yeah. Det starter godt. Det starter godt for Twist. Nej. Sådan, det er far kommer igen. Er det den samme bane, vi vælger hele tiden nu, eller? Nej. Okay. Wow. Nu er der nogen over for himlen. Nå. Hvad sker der for, at du kan køre for mig? Fordi de bliver ramt. Jeg racer bilen, jo. Ej, kom nu, kom nu. Ej, hvor skidt der i hårdt. Åh, du troede, du havde vundet der. Du troede, du havde vundet. Så er det der, det er fedt, hvis man kan komme tilbage igen, ikke? Og så vinde der. Nej, kom nu. Væk med det, væk med det, væk med det. Ja, så kør det, så kør det. Nej. Har var det nemt. Nå, nu skal du passe på, hvad du siger. Skal jeg? Pis. Pis os. Pis os. Osman. Osman. Jeg skal også huske, at Laura skal til mystik. Og det er det var det selv, ikke? Jo. Nej. Kom så. Kom nu, kom nu, kom nu. Ja! Fuck, kæft, den var god, den der. Det var en af de gode. Det var en, den var nærmest over i mit mål. Hov, hov, vent lige på mig. Nej, hvor er skuddet? Ej, det er ikke noget færre play her, hva'? Sidste gang. Så er du virkelig det? Ja, sidste gang. Så er der andet der. Vi starter godt. Yeah. Så nu. Miss you godt. Ej, vi er ikke med dig. Nej. Jo, det må man gerne. Og jeg tror ikke, man må køre. Sådan. Det er jo lige meget, når man ikke kan. Så. Sådan det er. Flot. Lækkert, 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 lækkert. Så skal vi bare lige have. Kom nu. Sådan. Sådan kan det gøre. Skal vi sige tak for nu? Tak for spillet, min dreng. Pas godt på hinanden derude, og det var sjovt det her. Altid sjovt at spille. Vi skal være lidt bedre til det, det ved I godt. Og vi skal nok spille Pokémon Go, der er mange, der spørger stadigvæk. Eller, ikke Tobias, men jeg skal, og jeg, lige så snart Generation 3 kommer, så er vi også ude på vejen. Det kommer meget snart, siger rygtet. Men nu slapper vi bare af. Kan I have det godt derude? Hej hej. Ja, mange af jer har spurgt, hvor har vi købt de pølser, vi har med i videoen? Dem har vi købt i Superbrugsen. Nej, var det Fakta? Ja, det kan jeg faktisk ikke huske. Men tak fordi I kigger med. Husk at købe jeres pølser et eller andet sted, hvor I skal købe dem, medmindre I er vegetar. Så er det en dårlig idé. Husk at like og alt det der. Tak fordi I følger med. Tjue hej.